Ja, jeg kedede mig lidt her i dag, så jeg ved ikke helt, hvad fanden det egentlig var, jeg sådan skulle finde på at leve. Jeg havde overvejet lidt at gå i køkkenet og så se, om jeg kunne finde på et eller andet spændende, men da min kreativitet i tankerne, den ikke lige helt er den bedste, netop fordi, at hver gang jeg prøver på at lave mad, så slår det fejl. Derfor tænkte jeg, at jeg kunne stå herude og snakke med jer. Hvis I ikke har lyst til den her video, så... Hey, Lein! Hvad så? Tænk hurtigt, jeg har noget til dig. To sekunder. Du er nødt til at snakke noget højere, mester. Jeg håber, du kan gribe. Grib? Jeg griber. Hvad er det, jeg skal gribe? Nå! Prosit!